qaqortumiaq qinaqqusartitsinitsinni apeqqutitallиmat immikkoortum siullermi Velkommen i Raartor. Der har været igennem 5 spørgsmål, og så det næste spørgsmål, og det er et videospørgsmål, vi har modtaget via på Facebook. Især var Petersen. På vegne af fra foreningen af selvejende institutioner har vi et spørgsmål. At vi ved, at vi har brug for daginstitutioner, og vi vil spørge om man vil om det er meningen, at man vil spare bevillingerne til daginstitutioner. At vi ved, at det selvejende institutioner er det billigste i drift i hele Grønland. Hvem vil svare først? Fra Demokraterne, Nive Olsen. Fra Demokraterne er det klart valgemne, og at vi har et stort spørgsmål her i Grønland, at med hensyn i politiske arbejder har vi forfejlet i familiepolitikken. At vi i stedet for at behandle af familierne, så splitter vi familierne. Om vi mener fra Demokraterne, at det ikke er en farbar vej, fordi det er ikke det bedste, hverken for barnet eller forældrene. Det kan ikke være meningen, at man anbringer børnene uden for hjemmet, og vi kan bruge 1,2 millioner kroner per barn. Så det er derfor, at vi skal udvikle og behandle familierne, fordi at det er ikke en farbar vej at splitte familierne. Fordi at vi er nødt til at se en familie som en helhed, for at børnene kan få et godt familieliv. Det spørgsmålet går ud på at de selvejende institutioner, daginstitutioner er op til 24.000 kroner billigere end selvstyrets daginstitutioner. Jeg mener, at vi er begyndt at tænke på en forkert måde, hvis vi skal bruge penge til at splitte familierne. At når private vil arbejde for børnene, at det kan ikke være meningen, at det skal tjene på dem. Og hvis de vil arbejde med dem, og det er noget, som er nødt til at løse politisk. Hjemmet er centralt for en familie, og siden vi blev født, har vi følt os sikre, når vi er hos vores forældre. Og det er, når forældre indrømmer, at de ikke kan passe deres børn, og vi kan ikke blive ved med at tænke rent økonomisk. Og det bedste eksempel det er børnehjemmet i børnehjemmet i Uummannaq, fordi at de får midler fra private. Og vi skal lære af de dygtige folk, som skaber gode vilkår for børnene ved at arbejde med frivilligt arbejde og at arbejde for, at børnene får de bedste vilkår.
Siumut. Det er alt, når vi er nødt til at anbringe børn uden for hjemmet. Og det er derfor, at vi holder fast ved fra Siumut, at vi er nødt til at arbejde med området. Og vi vil fortsætte for at forbedre problemerne på området, eller løse dem. Og det er ingen planer om at besparelse på området, og kommunerne bruger mange midler til anbragte børn. Vil man spare på dem? Nej, det er ikke tilfældet. Men vi er nødt til at forbedre tingene ved at støtte forældrene og andre, der har behov for hjælp. Og hjælpe dem med at finde andre veje for at løse deres egne problemer. Og der er mange... Vi fra Siumut arbejder for, at man skal tilpasse midlerne til forholdene. Det er mange forskellige børn, der har mange forskellige behov. Og dem, der har misbehov for støtte og hjælp, er dem, der bliver anbragt hos private. Og jeg mener ikke, at de private er meget billigere end offentlige døgninstitutioner. Hvilket svar er vi kommet med? Vil man nedbringe antallet af private døgninstitutioner? Der skal være færre, der bliver færre. Der skal være færre, der bliver anbragt uden for hjemmet. Og man skal i stedet arbejde for, at de uddannede fagpersonale for os underordnet, om det er en selvejende institution, eller om det er en offentlig institution. Børn, som bliver anbragt uden for hjemmet, det er bestemt ikke for sjov. Jeg er selv børnehjemsbarn. Grunden til, at jeg ikke taler grønlandsk, er, fordi jeg blev anbragt i Danmark. Man kan slet ikke gøre op i penge, hvad det betyder for børn og for deres familier at blive skilt ad i den situation, som man står i. Der er ikke nogen forældre, der ikke ønsker det bedste for deres børn. Det, man skal arbejde på, det er, at man sørger for, at det ikke kommer derud. Tidlig indsats. Der er så mange børn og unge, som bare har brug for, at der findes en voksen i deres omgivelser, der tror på dem. Grunden til, at jeg kan stå her i dag, kan jeg tælle op i mennesker, der troede på, at jeg havde en fremtid. Der er så mange ting, når man som anbragt skal ud og socialisere bagefter, som man skal lære. Det drejer sig ikke kun om kroner og øre, det drejer sig også om varme, empatiske mennesker, som er derude. Hjælp til plejefamilier, en højere løn til dem. De institutioner, som fungerer, dem skal vi have frem. Og tidlige indsatser og familierådslagning er også en del af vejen frem. Og så vil jeg lige fremhæve en sidste ting. Politiet i Grønland lavede på et tidspunkt noget, der hedder fra husspektakel til samtale. De prøvede det af i nogle forskellige byer. Det, der skete, det var, at der skete noget voldsomt i børnenes hjem, og så tog en politimand, eventuelt sammen med en socialrådgiver, ud til dem imellem 1 og 3 døgn efter, og snakkede med forældrene, når de typisk var blevet ædru, for det skete rigtig tit under påvirkning. Det viste sig, at ungdomskriminaliteten faldt med hele 47% nogle af stederne, og man nåede ikke derud, hvor indsatsen kom så sent, at vi er nødt til at anbringe børnene. Vi skal ind og lave nogle tidlige indsatser, vi skal have tværfaglige samarbejde, og så skal vi altså have nogle voksne omkring de her børn, som tror på dem.
сулеқатигиссут қуна сулеқатигисситсут утаққатсаққуна туллингуллун акиссутеқассааqa Stine инуятақатигиннингаани. Og det er Dete fra Inuit som det næste. Stine Ige her. Vi må erkende det, hvor jeg når som samfund. Og desværre er det sådan, at der er mange børn, der bliver anbragt udenfor hjemmene, og at det er derfor, at hele samfundet har stort ansvar med hensyn til det. Og det er nogle fra vores medlem i Naalakkersuisut på området er påbegyndt arbejdet med lovgivning omkring det. Og hvis vi bliver valgt ind, som kommer ind i Naalakkersuisut igen, vil vi arbejde videre med det. Vi skal takke de fagpersoner, der arbejder med de børn, der bliver anbragt uden for hjem. Og det er dem, der arbejder med børnene, når forældrene ikke har kræfter til at opdrage deres børn på en ordentlig måde, og det er derfor, vi skal takke dem. Og det næste, det er Martin Ellerup. Hans Enoksen. Tak. Det kan ikke sætte spørgsmål sammen ved, at man skal behandle børnene godt her i Grønland. Og de private er også dem, der klarer sig bedst og arbejder med medarbejderne. Og grund til det er, at de har samme sprog som børnene, og det er derfor, der ikke skal arbejdes på området. Og de andre steder har dansktalende medarbejdere, der arbejder med tolke til hjælp. At vi skal have som første prioritet, det er grønlandstalende og fastboende medarbejdere. Derved på den måde kan man bedst sikre, at børnene får en god fremtid og en god opvækst. Fordi at fra Martin Ellerup, der vil vi arbejde for, at man skal bruge grønlandstalende medarbejdere, fordi det er dem, der sikrer, at børnene får en god opvækst. Og så til det næste spørgsmål. Claus Egede Jensen. Det er et spørgsmål omkring lufthavne. Her i Raud. Hvilke partier? At planerne om lufthavnene, bygningen af lufthavnene foregår som planlagt. Her tænker jeg på Ikungor rullakkeerusuppaat maani mittarfissappiffissaliusapiluan suliarneqarnassaa Sten Lynge, Demokratisk. At det er inden for tidsrammen, at det bliver bygget. Sten Lynge, man tager på. Jeg hedder Sten Lynge. Det er et vigtigt spørgsmål, der bliver stillet her. Jeg skal udvikles her i Sydgrønland. At i løbet af foråret er der flyttet 500 personer her fra kommunen. Og det er derfor, at det er vigtigt med en lufthavn her. Det er derfor, at fra demokraterne vil arbejde for, at byggeriet i lufthavnen skal foregå så hurtigt som muligt. Sten Lynge, det økonomiske har sagt, at hvis det bliver bygget 3 lufthavne, så vil det ikke bevirke en stabil økonomisk vækst her i Grønland. Så skal jeg se med hensyn til Raud.
når lufthavnen er bygget i Qaqortoq, vil det betyde en besparelse på 10 millioner kroner for hele samfundet. Det er derfor, at hvis vi skal have en økonomisk vækst, så skal der bygges en lufthavn her i Qaqortoq. Og med hensyn til de andre lufthavner, der skal der være finansiering udefra. Det finansiering udefra, men vi skal være forberedt på, at vi også skal være medfinansierende. Og så Siumut, vi arbejder for, at der bliver bygget en lufthavn inden for tidsrammen. Det er en fastsat tidsramme. Ja, det vil vi gøre. Og jeg har kæmpet for, at der skal være en lufthavn her i Qaqortoq. Og siden det var ung, at der har der været altid planlagt, at der skal være en lufthavn. Og den trafikstrukturen er ikke tilsvarende her i dag. Og derfor, at hvis vi skal have løsning på trafikstrukturen her i Sydgrønland, der skal vi have en lufthavn i Qaqortoq. Og hvis jeg bliver valgt ind i det, så vil jeg arbejde for, arbejde for, at det bliver etableret en lufthavn her i Qaqortoq. Og de politikere, der skulle hertil til Vælgermødet, kunne ikke komme til siden her til Qaqortoq. Og sådan er trafikken her i Sydgrønland. Hver gang der er politisk møde, så lover der også, at der skal nok komme en lufthavn. I vores Siumuts valgprogram, der står der, at lufthavnen i Qaqortoq skal bygges til tiden og bygges fuldt ud. Siumut i denne valgperiode, der har Siumut været i sidsten her. Og her i de sidste år, der har været emnet været oppe og diskuteret i de senere år. Og man har undersøgt på hvilke måde det kan finansieres bedst, og man undersøger finansieringsmulighederne. Og jeg mener også, at der ikke kun vil være besparelser på kun 10 millioner kroner. Mange unge, der skal under uddannelse, flyver gennem Narsarsuaq. Og her i de sidste 5 år, på grund af trafikstrukturen, der har man for at forhøje bevillingerne med 90 millioner kroner på grund af, at de unge, der skal til uddannelse her i Qaqortoq, var nødt til at overnatte i Narsarsuaq. Og i vores valgprogram i Siumut, der står der, at der er så afsat penge til forundersøgelser. Da der blev bygget lufthavn på kysten af andre steder, der var der ikke modstand mod det fra Qaqortoq. Når vi vil have en lufthavn her, så kan jeg ikke være imod det. Det var Siumut. Og det er det næste. Skal de have en lufthavn her Qaqortoq inden for fastlagt tidsramme? Lufthavnen er kun begyndt at blive et valgemne. Og så har man prioriteret de lufthavn, der allerede er etableret.
hvorfor vil man ikke prioritere Qaqortoq? Qaqortoq Lufthavn skal prioriteres på grund af, at Qaqortoq er det centrale by her i Sydgrønland. Og at vi vil fra Atassut arbejde for, at lufthavnen bliver bygget efter planerne. Her i Sydgrønland er trafikstrukturen har været meget dårlig i det sidste år. Og grunden til det er, at man har underskrevet mangelfulde aftaler omkring trafikken. Og når Atassut kommer ind i Inatsisartut som det første, så vil vi arbejde for, at der bliver etableret en lufthavn her i Qaqortoq. Fordi at Qaqortoq er et centralt sted i Sydgrønland. Atassut, tak. Hvordan vil vi arbejde for, at der bliver etableret en lufthavn i Sydgrønland, i Qaqortoq? Den gamle koalition, hvis de har fulgt rammerne for bygningen af lufthavnen af Qaqortoq, hvis de havde fulgt planen der, og der står rammer der fra december, så vil man allerede begynde at være langt fremme med planerne. Og det man tænker på, det er, at hvilke samfundsøkonomisk bidrag det vil give. At man har snakket om, at når der skal udbygges lufthavn i Ilulissat, Nuuk, Tasiilaq og Ittoqqortoormiit, der har man sagt, at første prioritet skal være Qaqortoq Lufthavn. At der er allerede lavet rammer for at finansieringen så fyldt planen, fordi at der står der helt klart, hvordan finansieringen kan vi foregå. Partiet Nilaaq hvordan vi sikrer, at lufthavnen bliver bygget inden for tidsrammen fra partiet Nilaaq stopper planerne om lufthavnen. Men den afgående koalition er blevet usikker på, at hvordan finansieringen kan tilrettelægges, og de har udskrevet valg for, alle disse planer er bragt i orden. Og derfor vil vi fra partiet Nilaaq arbejde for, at man følger planerne. Og ved at bygge lufthavn i Qaqortoq vil det være det bedste for beboerne i Sydgrønland. Og det vil også være billigere med rejsemulighederne. Men når politikerne begynder at snakke om, at dissociere det altid, at det bliver billigere at rejse her til Sydgrønland, når der bliver etableret en lufthavn i Qaqortoq. Men det har aldrig sagt, og det som er et meget vigtigt spørgsmål, det er, hvor billigere det vil være. Uddanne unge i fiskeindustrien på Inuit i dag, og arbejde med at udvikle lokale erhverv, også inden for de grønlandske råvarer.
I det her spørgsmål synes jeg, at man skulle lige træde et skridt tilbage, og så slå koldt vand i blodet, og så se på, hvor får vi flest muligt ud af vores ressourcer. Lufthavn i Sydgrønland, det er helt klart et stort ønske for mange hernede. Jeg mangler bare en konsekvensanalyse. Hvad betyder det for den almindelige borger i kroner og øre på deres flybilletter, hvis de kommer fra Nanortalik og Narsaq? Hvad med de servicekontrakter, der bliver nødvendige fra Narsaq og Nanortalik? Vi vil hellere have, at vi går ind og ser på, hvilke muligheder der er, som også involverer erhvervet hernede på alle områder. Turismeerhverv, forholder, fiskere og fanger og deres muligheder. En vej vil helt klart give større muligheder for udvidelse af turisme. Det vil også give bedre muligheder for eksport af fersk fisk, hvilket kunne give fiskerne endnu større indtjeningsmuligheder. Og priserne på fersk fisk er højere. Der er så mange muligheder, hvis man ser på en vej. Jeg siger ikke, det er 100% løsningen, men jeg vil gerne have, at man går ind og så ser på, hvilke muligheder der egentlig er. Derudover så prøver vi at forhindre, at vi får brugt penge et sted, hvor vi kunne bruge det andet. Uddannelse har vi snakket om i aften. Sociale omkostninger. Fiskeerhvervet skal udvikles. Vi har snakket om en hel masse ting, der koster penge. Måske var det en idé. Prøv at kigge på, hvis vi lige startede der, og så kigge på lufthavn bagefter. Tak. Tak til Samarbejdspartiet. Aqaluarpi iga illit Aqaluarpi anangaasarnamnaalikkarsuisuugallarput. fungerende finans. Nunat anangaasaqarnaa. Naalakkorsusorp finanser. 2022 tikitsinnagu pisana. Kan man bygge en lufthavn, der går op inden 2022? Fra en lufthavn de fleste samfund har vi bag os, fordi at planen for udbygning af lufthavnen er blevet stoppet, og fra en Ataqatigiit har vi formået at få alle partierne til at arbejde om det. Og alle partierne er også nødt til at tage ansvar for, at de dårlige trafikaftale, der har været, som er gået over trafikken her i Sydgrønland, det skal vi har lavet konsekvensanalyser, sådan at det bliver helt klart for befolkningen, hvilke økonomiske konsekvenser der vil være. Vi er nødt til at samarbejde, men inden alle disse planer blev diskuteret i den så blev arbejdet stoppet foreløbig, fordi det skulle være op i forårssamlingen i Inatsisartut. Når alle de planer om byggeriet der er der nødt til at være bredt samarbejde, og hvis der ikke skal være fejl, så er vi nødt til at samarbejde, og det har vi sørget for i Ataqatigiit, og det er derfor, at det skal ikke kun være et valgemne, og det er derfor, at vi er nødt til at føre det ud i livet. I Inuit Ataqatigiit har vi sørget for, at der bliver økonomisk konsekvensanalyse af planerne. Det er, at økonomisk råd af Norge har fremsat en udtalelse omkring, om det vil være at det ikke vil hjælpe på samfundsøkonomien, når man vil bygge lufthavner. Men vi har selv lavet vores analyser, og hvordan kan de forskellige instanser, for eksempel selvstyre kommunerne og så de private, hvordan kan det samarbejde om at få etableret lufthavnene?
Og de har alle partierne sørget for, at der bliver lavet en undersøgelse omkring konsekvenserne af bygning af lufthavnen. Og så det næste spørgsmål, Sofia Hoffmeier, og det er omkring kulturen. Det er mærkbart, at udviklingen er langt bagud i Qaqortoq. Og når jeg begynder at snakke om byggeriet, og der kæmper man i bygningerne her i de sidste mange år, for Qaqortoq er centralby her i Sydgrønland, det er et uddannelsesby, der er mange, men de mangler mest, at det er kulturhus her i Sydgrønland, der kan være sammensted for kulturen her i Sydgrønland. Vi vil arbejde for et kulturhus her i Sydgrønland. Og emnet har været oppe, og det bliver diskuteret før, hvem vi arbejder for et kulturhus her i Qaqortoq. Nu er der qatiginingaani aqalwaqpi. Ano sulistutigiниarpusiup. Det er ikke, der har rakt hånden op. Så fra nu er ret sikkert, der vil lave vores valgoplæg, og som er hensyn til byggeriet. Der har vi altid hørt, at med hensyn til byggeriet, der har vi forfejlet vores politik fra 2009 til 2013. Og for at og vi har fra endnu, at der ret sikkert arbejder for, at bevillingerne skal flyttes til byggerierne skal flyttes til kommunerne, sådan at kommunerne selv sammen med deres befolkning kan prioritere byggerierne, også i samarbejde med bygdebeboerne. Det kan ikke være meningen, at om der skal bygges, at landspolitisk skal bestemme, om der skal bygges en ældrebolig i Tasiilaq. Hvis vi ikke forbedrer store kommuner økonomisk henseende, så kan det ikke blive udviklet. Lad os give dem økonomisk ansvar, sådan at også befolkningens ønsker bliver virkelig gjort. Og det næste er, at der tak for spørgsmålet. Her det sidste år, der kommer emnet op igen og igen. Og det har man også snakket om. Det snakkede man også om under kommunevalget. Vi ved, at hvor stor centralisering det er her i Grønland. Vi skal tænke på, at hvis vi skal have samfundsudvikling her i Grønland, at der skal være, at hvordan vi kan afhjælpe kulturen og de sociale problemer, der er, at hvad er der blevet sagt, hvad er der blevet af de forskellige partier og politikere har lovet, når man snakker om byggeriet. Vi ved, at fra Qaqortoq befolkningen har ønsket i mange år en kulturbygning. At her i byen er vi også nødt til at tilpasse os forholdene i samfundet. Vi har et kulturhus, selvfølgelig skal vi have.
Jeg vil være med til at videreudvikle samfundet, og det er derfor, at man er videreudvikle Qaqortoq, fordi at vi er et uddannelsesby, så vi er nødt til at udvikle kulturen også. Bente Ortusen, tak fra det. Vi synes, at et kulturcenter netop støtter op om den her strategi med, at vi skal have løftet turismen her i landet. Vi forestiller os et kulturhus, som er bygget lidt på samme måde som kulturhuset i Nuuk, som vi har oplevet. Det kunne også være rigtig fedt, hvis man kunne få både nogle aflukker til kunstnere, som har lyst til at samles. Det kunne være rart at have noget kunsthåndværk der. Og vi synes, at det passer rigtig godt med, at vi lige har fået den her verdens kulturarvs UNESCO-liste. Så ja, helt klart, vi skal det udvikle der. Vi skal have et kulturhus her. Anders Olsen, Anders Olsen fra skal det være kulturhus i Qaqortoq? Ja. Det kan vi også sige det kan vi sige ja til fra Siumut. Og vi kan også sige, at kommunalbestyrelsen her i Kommune har også vedtaget, at der skal arbejdes for et kulturhus her i Qaqortoq. I Nuuk at det kulturhus i Nuuk, som er en landsdækkende, og det er også en system. Hvorfor skal Qaqortoq ikke have en kulturhus? Vi skal også huske på, at befolkningen i Qaqortoq er dem, der er eksperter i at arrangere kulturarrangementer. Anders Olsen og Qativa Kommune med Du siger, at kommunalbestyrelsen har ved til at arbejde for et kulturbygning. Hvordan vil I så sikre, at de centrale politikere også arbejder for det? Selvfølgelig skal vi have det op i Inatsisartut, sådan at vi kan arbejde for, at der i Sydgrønland kan etableres en central kulturhus her i Qaqortoq. Nivi Olsen fra Demokraterne. Jeg synes, at vi politisk er nødt til at stoppe at drømme, og vi er nødt til at se på, at det er ting, der er muligt at realisere. Jeg mener at det ikke accepteres. Der er en halv, der er så nedslidt som her i Qaqortoq, og her i midtbyen er der blokker, der er lukket. Så lad os bygge en central kultursted, hvor der samtidig er en hal, og så et kulturhus samme sted. Og når vi har etableret en lufthavn her i byen, så når der har været en økonomisk fremgang, så kan vi få råd til at bygge et kulturhus her i byen. Det næste er nu, at der er nej. Senaattuassan taan kommuni namminersortilluqartus akornan isumaqatiinniutiiniartariaqassoo. Det skal forhandles mellem kommunen og selvstyret. Vilkårene for kulturfolkene og skal forbedres.
nipilersortartuuppata eringersortartuuppata om det er musikere, skuespillere og andet, så skal vi undersøge, om de kan fritages for skat. Og så er det folk, det er foreninger, at man også skal lette vilkårene, økonomiske vilkår for foreningerne. Det har ingen mening, at hvis man ikke udfylder hvilke aktiviteter der i kulturhusene, og vi kan ikke hvis vi ikke forbedrer forholdene og indtægtsmulighederne her i Sydgrønland, så er det meget svært at etablere noget som helst. Vi skal nok være med, men vi skal nok være med til at finde midler til finansiering af byggeriet her i Sydgrønland. Og det næste er partiet eller. Tak. Kulturhuset der blev etableret et kulturhus, før man begyndte at snakke om kulturhuset andre steder. Da vi var på her til, at der kunne vi se, at det nuværende kulturhus ikke er tilsvarende. Og vi har ikke udviklet i Sydgrønland i det næste år, i det sidste år. Og det er derfor, at befolkningen begyndte at flytte herfra. I de sidste mange år, der er der mange, der er politikere, der bliver valgt ind. Du har også været formand for Naalakkersuisut. Det lægger jeg ikke skjult på. Og under min formandsperiode, der blev etableret GIO her i byen, og andre så det ikke alt, der går skab for os. Line Pedersen Fisker, Line Pedersen Fisker, det er om mindedrift. Jeg er glad for naturen, det er derfor, jeg er bekymret over, at man vil, hvis det skal foregå for mindedrift nær byen i Kringlerne og så i Narsaq. Vi vil arbejde for, at der ikke etableres minerne her i Sydgrønland. Vi har det, vi får vores madvarer fra, det er fra Kringlerne, hvor vi bruger ressourcerne og fra på land og i hav. Damas biviuannerusuni imma nassarsinnaasugu i stedet for at skynde os, og så at udnytte de vedvarende ressourcer, vi har. Simonsen Simon. Liin ajagaruaqaqinarnaviangilorma. Kisiatas sounami maan kuyataani inustissarsiitit aama annertiin ingallataqarfius pisariaqarteqaagu. Ilumorpoq kuyataa ukiin kingisserni tollini ukium hornoriun inikilleriarnikuuvugu tas
1200 tikillerpaa inikilleriaatigut taamat ingerlaanassuugu nunarp erligingaaratsigi imma iniverutissuugu kiitraviqaangiipata taanu angerusungilara kuyataanammineq napatittoq pilersortoq nammineq ingerlasinnaasuq ineriartortoq aningaasa saqarteq ineriartertinissaminut uataana assut pilersikkusuppara aam qularingilara sapingilarput aatitassa aam nunarp angeqaa nunaruyoruyussuaqarp nunat mikisuarakasiit aam aatitassarsiерnikkut inuussissarsiiteqarlutik ingerlalluarput ilaa illoqarfiip killingan allaa attassarsiortak isarpagut akorngutaangila ineriarteqqisagitta pingittorneqarsinnaangila inuussissarsiit angisiit aalartinneqarnissa tassalu attassarsiern tamannaluui Hvis vi skal udvikle os, så kan vi ikke komme udenom minedrift. Og det er derfor, at vi fra Siumut, vi arbejder for at etablere minedrift. Og under valgmøderne er der mange ønsker, der er fremme. Det er at sociale problemerne i byggeriet og at alle ting kan vi kun finansiere disse ting, at hvis vi har indtægter. Men så for eksempel indtægterne fra mændene har vi brug for til at finansiere det ønsker, vi har. Simon Simonsen. Tak. Hvis jeg skulle jeg vedkommende, der spørger, at jeg kan ikke være sikker på, at jeg kan ikke være sikker på, at hun vælger mig. En region, der er økonomisk tilbagegang, og hvor der er stor arbejdsløshed. Vi er nødt til at vende udviklingen. Med hensyn til, at der ikke skal ske minedriften i byerne, så kan det ikke regne med mig. På det andre, på vej, jeg kan ikke svare på det andre vegne, på det andre partiers vegne. Hvis vi skal videreudvikle vores samfund, så kan vi ikke undgå en minedrift. Og minedrift skal udvikles ved siden af fiskeriet og turismen. Måske kan det berolige der lidt. At der er store krav til mineselskaberne, krav om, at det skal sikre miljø og sundhed og befolkningen. Men vi skal være åbne overfor, når planen er ved at blive til virkelighed, at vi vil være med til at tale sammen om det. Er det sødt? Jeg kan måske ikke være sikker på, at hun vil vælge mig. Men vi er nødt til at se, her i Sydgrønland, der er der mange interessante mineraler her i Sydgrønland. Vi ved også, at kommunen her er sammen med at kommunen holdt kurser i samarbejde med Majorek og det private erhvervsliv omkring minedrift. Fordi at det blev gjort for at fremme de unges kompetencer. Hvis vi skal udvikle erhvervslivet her i regionen, så skal indtægterne og udgifterne, så skal vi se på indtægterne fra udgifter. Fordi at hvis vi ikke begynder med minedriften nu, hvornår vil vi så begynde dem? Vi er nødt til at opfordre de unge mere, at sammen med dem.
og i samarbejde med erhvervslivet også, at så er vi nødt til at løfte de unges kompetencer her, også her i Sydgrønland. Demokraterne. Ja, så er vi. Vedkommende kan vælge os, hvis hun er enig med os, men hun kan ikke, hun skal ikke vælge os, hvis hun ikke er enig med os i menighedsdrift. Fordi at vi mener i demokraterne, at man er nødt til at åbne op for menighedsdriften, og det er af hensyn til at forbedre livsvilkårene for familierne. Men hvis vi skal etablere menighedsdriften her i Grønland, så er vi nødt til at have de rette rammer. Her kravene her i Grønland til menighedsdrift er nu det strengeste i verden. Men vi skal have de rette rammer, men I skal være sikre på, at vi vil være med til at etablere menighedsdrift. Drift er jo en af bærepillerne ifølge naalakkersuisut i Grønland. Derfor er det vigtigt, at vi tager det i 2 områder. 1. Befolkningerne, dem skal vi have med i det her. De skal langsomt opbygges. Folk skal have tillid til, at de beslutninger, der tages, de er i orden. Og tillid til de firmaer, der kommer ind. Og det gøres ved opløsning. Det andet er, at regeringen skal sætte rammerne for minedriften. Herunder også de sikkerhedskrav, de skal leve under, således at vi sikrer os, at vores natur ikke bliver ødelagt. I Maniitsoq havde man et eksempel med olivinminen. Der lavede man en fond. Firmaet, der gik ind, lavede en fond på 200 millioner kroner, øremærket til oprydning og tilbageføring, og det virkede. Det er jo modeller, man skal ind og lave fra det offentlige, og så lader man minedriften om at lave minedrift. Det er os, der skal sørge for, at de gør det sikkert og bæredygtigt. Herunder også på uddannelsesområdet. Tak. Aqalorpi iga elissi ukiwalu matumasiorna auraanimna amertuani koos ataqutaqartup For flere år siden har jeg været nu i Oran. Hvis det er et spørgsmål. Vi siger også velkommen til dem, vi ikke er enige med, fordi at politisk arbejde er også forhandling. Og jeg er helt klart enig med spørgeren. Der skal vi kunne drikke fra elvene. Vi skal kunne plukke bær. Og når vi begynder at snakke om vores økonomi, så siger vi, at vi eksporterer værdierne. Når vi begynder at snakke om minedrift, så vil vi tiltrække udenlandske firmaer fra Inuit Ataqatigiit vil vi arbejde for, at vi skal sammen med andre partier om minedriften. Og da vi overtog området i Inuit Ataqatigiit, er det første gang, at vi har der bliver givet så mange tilladelser til minedrift til de hjemmehørende. Hvordan er jeres politiske ståsted med hensyn til Oran?
Med hensyn til uranminen, det har vi helt klart sagt fra IR. Og det vil ramme negativt med hensyn til vores omgivelser. Det er vores hav og vores elve, vores dyr, som vi udnytter. Og det er helt klart, at vi er imod uranmin i Narsaq. Vi kan også se på andre muligheder her i resten af Grønland, fordi at vi har mange ressourcer i resten af Grønland, som vi kan udnytte bedre. Kim Dang-Hø, partiet Nalok. Lina er kun ruyan awishuak. Imakami. Senior var brændt der man snakker om, at vi er lige ved at begynde med minedriften, og jeg er næsten 60 år uden at det der er til blive virkelighed. Vi skal sammen arbejde for, ligesom så at som Simon sagde, at der er 1200 personer, der er flyttet fra kommunen. Så vi vil samarbejde omkring spørgsmål. Fordi vi skal løfte også Sydgrønland, og som vi vil løfte resten af Grønland. Og det er derfor, at vi vil arbejde for, at der skal etableres minedrift det sted, hvor det er muligt. Og så det næste spørgsmål. Nej, Kelsen, det er omkring sociale områder. De mangler, at det er politisk enighed omkring det sociale område. Og det er derfor, at jeg har følgende spørgsmål. Det er indsats, som er påbegyndt, som er finansieret, og Kishilisa er også begyndt. Men nu da der skal være valg, så har man berostillet flere projekter. Hvordan vi de forskellige partier arbejder for, at de planlagte projekter projekter viderekører, for eksempel et projekt omkring hjælp til seksuel misbrug. Mange er begyndt at starte sig. Jeg skal lige have bedt om, at det forklarer spørgsmålet igen og gør det klart. Vil vi arbejde for, at de planlagte projekter, og som allerede de projekter, som allerede er i gang, vil vi arbejde for, at disse kører videre. Men på grund af valget, der er handlingsplanen blevet stoppet. Og partierne vil arbejde videre med disse projekter, der allerede er i gang. Er det sødt? Er det sødt? Akiyushafim tashani aminuto tashikatching usaqataasussaavuguugut takusinnaangutsingu taamannak inummik atungarliortum paaq meeqqamilluunnit
Utaqqinarsinnaangilangua ammuungut nanunaarutiqarsinnaanitsin tassan siulliusinnaasussaagut aappiilumorpu killilisak tamakkuning suliingерласимасут нангеққиннеқартариаарпут сиунисарпу питтааноорутиккусуллугу амма for eksempel projektet, det skal køre videre, og når vi kommer ind i Inatsisartut fra så skal vi nok arbejde for, at man arbejder videre med dem. Børn og unge i dag, og folk med senfølge af seksuelle misbrug, så vidt jeg forstod på det, står jo og venter på, at den her hjælp, den kommer frem. En af de ting, som uanset hvem man stemmer på, og uanset hvem man vælger, man skal sørge for at kræve af sine landspolitikere, det er, at det her område bliver løftet ordentligt. Vi er nødt til at opnormere hjælpen. Senfølger efter seksuelt misbrug er helt forfærdelige. Vi er nødt til at forebygge, og vi er nødt til at gøre det. Vi skal også sørge for, at vi får Samarbejdspartiet vil gerne have, at vi får en taskforce til børn og unge, som er national, sådan så, at vi sikrer noget juridisk bistand, noget rådgivning og noget aflastning til de arbejdere, som sidder decentralt rundt i hele landet og har behov for hjælp. Hvad skal jeg gøre med den her mor, som står her? Hvad står der i lovgivningen? Er det okay, at jeg anbringer dem hos et familiemedlem? Må vi gerne gøre det, sådan så vi sikrer os, at der kommer noget hjælp ud til byer og bygder, og de ildsjæle, som fortjener en kæmpe ros, som arbejder utrætteligt for børn og unge og for udsatte og for folk, som har senfølge efter seksuelt misbrug. Vi skal have oprustet voldsomt på det område, og selvfølgelig skal planerne der ikke sættes på hold. Jeg kan slet ikke forstå, at det sker. Martinussen partisoleratigissut qoyana apeqqummatullingullun akissutеқассаа нунаттақилорнаалингаани Johansine Kielsen. Takanna. Nunatsinni innuttaasutamarmik toqqisisimassumi inoqa fingisinna sariaqarpaak kinguasiutitugatornerluisoqartillunga atuarpi meeqqeriviit Hele befolkningen skal sikre, når der har været at seksuel misbrug, at forfolk at har underretningspligt. Og det er derfor, at man skal sikre, at der sker underretningssted. Seksuel misbrug har selvfølger også at udlægge deres resterende liv. Der skal være mulighed for at behandle dem med selvfølger på grund af seksuel misbrug. Hans Enoksen suliniut ingerlaqersut ingerlaqqinnassappat. Skal projekten køre videre? Ja. At det sidste naalakkersuisut har arbejdet for, at projekterne kører og i tæt samarbejde med kommunerne, og at vi har også forhøjet bevillingerne, så vi arbejder intens på at forbedre socialområdet, og ikke mindst for at vores børn kan have en god opvækst. Derfor kan vi acceptere seksuel misbrug og andre sociale problemer, og at vi det sidste naalakkersuisut har arbejdet for at forhøje finansieringen til sociale områder, og man kan være helt sikker på, at partiet lært også arbejder videre med det. Tak for spørgsmålet. Det kan ikke være meningen, at vi skal lade seksuel misbrug i stikken. Og vi støtter op om projektet Killisa. Og vi vil arbejde for, at mange
mange midler bliver brugt på området. Og nogle af vores kandidater har været en af vores kandidater er blevet misbrugt, da vedkommende var barn, så vi skal klappe for vedkommende, for at vedkommende vi har arbejdet intens på at forbedre behandlingen af seksuelle misbrugte børn. Og så demokraterne. Når vi begynder at snakke om problemet, så bliver jeg partiløs. Og jeg mener også, at vi er nødt til at snakke om disse problemer, uanset hvilket partifarve vi har. Når et menneske, der har kompetencer, bliver ødelagt, og når et barn bliver ødelagt, og så kommer det til at gå samfundet mange det er nogle af de seksuelle misbrugte børn, der ikke bliver behandlet helt op til 7 år, og heller ikke, når det bliver teenager. Så det er derfor, at alle partier skal arbejde for, at vi er nødt til at gøre noget ved problemet. Og når vi begynder at snakke om seksualpagter, og når der er møder om det, når vi begynder at holde politiske møder omkring seksuelle misbrug, så kommer der ikke ret mange. Men når vi begynder at snakke om selvstændighed, så bliver salen fyldt. Så lad os arbejde for at forbedre forholdene og behandlingen af de seksuelle misbrugte børn. Det er et alvorligt spørgsmål. Problemet er i samfundet og i familierne, og vi er begyndt at blive dygtigere til at snakke om problemet. Der er nul, der stadigvæk siger det som en tabu. Vi har alle ansvar for folk, der er blevet voksne, og som er blevet seksuelt misbrugt som børn, og dem, der igen er blevet misbrugere, er blevet misbrugere andre, på grund af, at vi ikke har behandlet dem, da det blev misbrugt. De unge og voksne, som skal hjælpes til at blive henvist til hvilke muligheder det her for behandling. Ja, selvfølgelig skal projektet køre videre. Derudover at de forskellige instanser imellem, ikke kun politikere, men for eksempel sundhedsvæsen, politi og socialområdet. Det er nødt til at være meget vigtigt med tværfagligt samarbejde, fordi at sagen er alle vores ansvar, så vil vi fortsætte vores samarbejde omkring Michael Enoksen, der så jeg var det så fedt billuer har begrundet jeg på tit det gange. Aprønner. Når man ikke vil gøre det,
under vores varme selvstændighed så er der flere ting, vi skal igennem, og de områder, som vi ikke har hjemtaget. Og hvis man skal hjemtage det, så er man nødt til at lægge planer. Og på baggrund af det, der vil jeg spørge, hvis vi skal overtage de områder, som vi ikke har overtaget endnu, hvor skal vi placere dem hen? Og det koster også, hvordan vil man så finansiere dem, og hvordan vil man sørge for, at der er medarbejdere til de sagsområder. Inatsartun siusinnerusukkut nunatta silaannaanut imartaanut inuustissaleриnermut sullivinnulla avatangiispillugit oqartussaaffiit eqqartortarnikuuaat siguneqassasut ilangulluaam nunami allamiunut suliassaqarfik nalinni nassuiaasiortippaa oqartussaaffiit taak tallimat tigoriaannaat qanu aningaasilersornissaannut imaqartut pilersaarutilaqarput allaat inatsiitigut sunniutissai ilaannu piarersarneqarnikuullutik oqartussaaffiit sulitigusimangisat inatsisilerinerm tungasut har overtaget det her juridiske område omkring domstolene, og så kontrollen til havs, og som der også vil blive udgifter til. Og her i aften, der snakkede man om, at de fisk, som vi eksporterer, dem har andre indtjeninger af, og at det er disse indtægter, som manglende indtægter, hvis vi får dem som indtægter i stedet, så kan de dække de mere udgifter, der vil være, når vi overtager de sagsområder, som vi ikke har overtaget endnu. Jeg prøver at bruge nærmere. Og du så fedt i det, der går at blive qartornaarput amerlaqisut amilutigunnissaai uppeerusuparput ammaat summingaannik tassanili bloktilskuit nu tapullu taakku aningaas taanaartartilakat 4,7 milliardsut taakkartorneqartut naleqqusarneroqqaartariaqarpuun tamaastinguniautsigin imaaliallaannartigusinnaannissaanu takorluinernik assiingittuni pilersitsinnaagilaut oqaatigeqqikkusuppaaluuna vi skal tilpasse os for at overtage nye områder. Og som jeg har sagt før, at man kan ikke blive ved med at snakke om selvstændighed ud fra følelser, men vi er nødt til at bruge hovedet også. eqqarsaartariaas nunatsinniitto unaatorsinnaarput nunamanna taama inuttutiingilaq taavaqanuornaleqqusarniaagut aappi iliniaqasut vi er meget for her i landet, så hvordan er det så, vil vi have kompetence at overtage sagsområderne. Og assiingittun oqartussaaffinnu der er vi nødt til at snakke om uddannelse. Så vi er nødt til at tilpasse vores uddannelsesniveau. Men at overtage nye sagsområder, man er nødt til at vurdere dem og så tilpasse os til dem efter forholdene her i dag. Med hensyn til forsvarsområdet, så koster mange penge. Vi er nødt til at hvis vi skal være selvstændige, så er vi nødt til at forsvare vores hav. Hvis vi først overtager Fødevarestyrelsen, så kan vi sikre, at der bliver flere indtægter.
Alisangati tatu avamutuniniarneqarsinnaanaan nammini nalilisinnaas fødevarestyret Danmark-kimit aqusaaqaangikkaluarlu taakkuaningaas. Og hvis vi tager Fødevarestyrelsen, hvis vi overtager fødevareområdet her i Grønland, så kan vi altid vurdere, om firmaerne kan få eksporttilladelse, uden at tilladelserne skal gå igennem Fødevarestyrelsen i Danmark. Det er sagsområder på 32, som vi snakker om. Man snakker om, at som om man bare kan overtage at man uden videre kan overtage det. Kukkulharniku uki forungudersuni kukkurattarluta sigunartarnikuarpu I næsten 40 år har vi overtaget sagsområder og så bare kopiere det danske system. Og det er derfor, at vi skal kunne stole på os selv, at når vi skal overtage sagsområderne og alle til stede her, som har en god uddannelse, at det er jer, der skal løfte opgaven, hvis vi skal overtage disse områder. Tak til spørgeren. Udover arbejdet med grundloven, så mener vi fra Siumut, at så skal vi planlægge, hvordan vi kan konstruere et selvstændigt land. Og når vi har arbejdet med grundloven, så det næste, vi skal, det er at udvikle vores samfund. Og det er derfor, at erhvervsudviklingen skal foregå meget hurtigere her i Sydgrønland. Og løfte vores uddannelsesniveau er en af vores opgaver. Og fra Baktinella, vi er inde med Baktinella om, at det er at vurdere, hvordan vi kan tilpasse vores systemer, når vi skal overtage de sagsområder, der er snakket om. Men det er vigtigste, det er erhvervsudviklingen, fordi det er det, der skal løfte vores selvstændighed. Også demokraterne. Partierne ukunane oqarertuni allaanerusumuung pilersaarusiornikuuvungut. Vi har lagt en anden plan en andre partier. Og at vi når vi skal arbejde for vores selvstændighed, så skal vi indsætte skatten, fordi at befolkningen og firmaet skal have mulighed for at investere. Men det vi skal forstå, måske er det på grund af manglende politisk samarbejde, at vi ikke har overtaget de manglende sagsområder. Partiet LAG har sagt, at vi skal være selvstændige i 2021. Men der er mange, vi er nødt til at tilpasse vores forhold her i Grønland. Bare eksempelvis grønlandske politifolk får mindre i løn end deres danske kollegaer. Og vi finansierer ting, som vi ikke har brug for at udvikle her i dag, uden at udvikle de områder, som vi er nødt til, der kan sikre mere indtægter til samfundet.
For eksempel, at det kriminelle, der indfører overførselsstoffer her i Grønland, på grund af, at vi bruger den danske lov, så disse kriminelle får en meget lav straf. Partisuleqatigissit ilissi naalaгаффақатигииннеқ тигумминнарниарпарси апеққутеқартоқано акиссулеқарфигисиннаависиу. Vi ønsker ikke at træde ud af rigsfællesskabet i Samarbejdspartiet. Og det gør vi ikke, fordi vi mener, at det er urealistisk. Det er ikke, fordi vi ikke forstår ønsket om, at man får frihed. Det er heller ikke, fordi vi ikke forstår ønsket om selvstændighed. Men lad os lige få den her debat helt ned på jorden. 4,6 milliarder i bloktilskud fra Danmark om året. Plus suverænitetshævdelsen rundt omkring i vores farvande. Plus, fiskeriinspektion. SU til vores studerende, når de kommer til Danmark. Kollegier osv. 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 Vores befolkning har brug for at blive uddannet. Vores befolkning har brug for, at de sagsområder, vi har hjemtaget allerede, kommer til at fungere optimalt. Vi ønsker at redefinere rigsfællesskabet og genforhandle rigsfællesskabet med Danmark, sådan så det bliver til glæde for alle parter. Det er naivt, synes vi, at tro, at bringe partnere ind fra andre steder i verden, at det bliver bedre. Hvis man kigger på oprindelige befolkninger i Rusland, i Kina og USA, som har været nævnt som stormagter, så har de det altså ikke særlig godt der. Vi er nødt til at redefinere rigsfællesskabet. Ja, vi skal have snakken om, hvad skal det være i fremtiden, men det er et langt bedre fællesskab end så mange andre, vi skal have i verden. Og vi kan ikke leve uden international handel og uden samarbejder med for eksempel NATO og FN til at sikre både menneskerettigheder, suverænitetshævdelse og at vi ikke bliver løbet over enden af nogle af stormagterne, som ønsker alting at røve vores undergrund for eksempel. Vi er nødt til at være i fællesskab, og vi mener, at vi er stærkere sammen. Ja, siullama apeqqim quyanaq apeq sorutiginartoruissuaq inua taqatigin suleqataafigisimaffarput itisilitaarusuppara annikitsunguamik tassa naalaagaafeqatigiinerup iluani namminersorn pillu inatsit aamal inuiaataasisimanerat misigissit kisis aallaavigali naalakkersuunik suliarineqangilaq aama suliassautunullugit sulingilagut nunap siuttussai tassaasariaqap inuiaataasinerannaalaarsinnaassеqartut suliassartaan tigisinnaassеqartut nunamil siulersuisinnaas taamaaliorpu una apeqpillugu namminersorn pillu inatsimmi namminersorn pillu inatsi suliarineqarnissaasi joqqullu isumaliuteqqatigis suliarisimasaai innersuustigineqarniuernikkut aalisarnikkut nunarsormiоqataaqarportaakko oqartussaaffit tigussagut tigeqqanor inuttelersorneqassappat tastaakua eqqaaniarsariikka imaarisarparparuissui taakua inatsiliornikkut naalakkersuisun suliakkiistiginiquuarput akisussaafi angerlaaneqassappata sulisoqarniqqana iliarniarpuut aningaasaqarnikkut ingerlatsinikkut aningaas qassiiniarpat piginnaasasuut ineriartertinniarparput taamaam taak apeqqitsikilaguttorlu oqaravi una uterfigeqqilaarusuppara una apeqqitigisat upernaaru imaliiniit ukiamut inatsart ataatimiilerpata suliaraluuna amassisimanissaana atorsuutigiuarput taamaalillin takisinnaaniassagatsigi il apeqqitivit akissititai naalakkersuunik naamassineqarsimas taamaam inuataqatigin suliariuarput allat assortuuneranni aqalorpi iga inuataqatigil qoyanaq manna apeqqummut tullermut ingallaqqissaagut Tässä takitornai akererput partiitamam akissuteqarfigererpaat apeqqut ja tastaamaalilluta apeqqut kingulla kineqarermat tamaang naammassinialissaagut nuanneqaluaannarpoq idamut nuanneqaluaannarpoq eqqaassissitigilaassuarput har nu flere spørgsmål. Vi skal minde om, at det vil være velkommen fra Tasiilaq. I kan følge med i dette radio onsdag kl. 19.30 og vi håber, at I vil følge med i dette velkommen
Tak for i aften og god aften.